hjertet af København ligger Vesterbro Torv, hvis hele areal desværre er dækket af skygge. Hele? Næh, for med udsigten til den smukke Eliaskirke har man rig mulighed for at nyde solen, for her finder man Café Obelix. Café Obelix har igennem tiden været en meget populær beværtning og har blandt andet fungeret som stamsted for Dirch Passer og Dan Turèll. Her kan man slappe af i de hyggelige omgivelser med adgang til et stort udvalg af drikkevarer. Kaffen er altid friskmalet, og øllet er altid koldt, og for de tørstige er der happy hour fra 16 til 19. Skulle man blive sulten, er køkkenet åben hver dag fra kl. 8, hvor man kan bestille en lækker brunch med friskpresset appelsinjuice til en absolut rimelig pris. Serveringen fortsætter hele dagen, og menuen byder på både kolde og varme retter, heriblandt byens bedste burger, Obelix Burger. Ved aftentid er det muligt at trække indenfor i Café Obelix hyggelige lokaler, hvor baren står klar med lækre drinks natten igennem. Men hvad siger gæsterne om Café Obelix? Jeg synes, det er et meget hyggeligt sted. Det ligger meget centralt. Jeg kommer her, fordi jeg synes, det er hyggeligt. Og så læser jeg aviserne og drikker en kop kaffe som regel, og hvis jeg er sulten, så får jeg også lidt at spise. Og en af mine favoritter, det er gulassuppe. Pragtfuld vin. Ja. Dejligt at komme ind, sådan lige når man er færdig med sit arbejde, og det sådan halter lidt mod weekenden. Så er det rigtig hyggeligt at lige sætte sig herind og nyde et glas vin eller to med nogle venner. Søndag, lørdag og søndag, deres brunch kan jeg ikke stå for. Især den gravede laks der, det er lige mig. Jeg synes, priserne er rigtig gode. Man får en rigtig god burger for en meget rimelig penge. Og det smager rigtig godt, så den kan jeg varmt anbefale. Ja, man føler sig hjemme. Det vil jeg sige. Det, altså, alt andet lige er det, man kommer her for. Ikke? Og det var også et sted, altså jeg tager venner ned, hvis jeg har besøg fra udlandet. Så er det helt klart et sted, vi vil enten begynde, eller i hvert fald på et eller andet tidspunkt i udflugten ende. Så hvis du er til hygge, god mad og rimelige priser, så er Café Obelix stedet for dig. Vi har åben søndag til onsdag fra 8 til 2 og torsdag til lørdag fra 8 til 5. Vi glæder os til at se dig.